det er et meget bredt sammensat studie, men man bliver præsenteret for forskellige teori, som er meget relevant. Og så sidder man jo sammen med andre ledere fra hele den danske uddannelsessektor. Og det er også enormt berigende, at man mødes med og arbejder med og i grupper med ledere fra helt andre dele af uddannelsesverdenen. Jeg tror og håbede på, da jeg gik i gang, at jeg kunne blive en bedre leder, der var mere reflekteret i forhold til den daglige ledelse. Blive i stand til at træde et skridt tilbage og iagttage det, vi gør, det jeg gør som leder, lidt mere udefra, hvor man meget nemt går i løsningsmode, når man står i en konkret situation. Den her uddannelse, den løfter uddannelsessektoren samlet set, fordi traditionelt så har det været sådan, i hvert fald i uddannelsessektoren, at der har lederne, det har været, første blandt lige mænd, hvor man har været lærer eller adjunkt, og så er man blevet mellemleder, og så er man blevet leder. Og derfor så er det ikke altid, at man, eller så har det i hvert fald været sjældent, at man har haft en egentlig lederuddannelse med sig. Jeg synes virkelig, vi har haft nogle dygtige undervisere og formidlere, hvor den teori er blevet gjort tilgængelig for sådan nogen som mig. Det er rigtig spændende at få ny teori og ny viden i et felt, man har arbejdet i mange år. Fordi der sker jo hele tiden forskning, der sker hele tiden udvikling. Og det opdager man nok ikke, når man sidder ude på en skole til daglig. Jeg har i hvert fald ikke gjort det. Noget af det, jeg synes har været meget interessant, det er arbejdet med for eksempel styringsmekanismer og magtrelationer i en organisation. Det synes jeg har været rigtig spændende at blive klogere på, fordi man ved jo godt, det findes. Men hvordan findes det? Hvordan spiller det sammen? Hvordan foregår, hvordan er magtrelationen i en given organisation? At blive i stand til at forstå det og analysere det. Det er sådan en helt konkret ting, jeg synes, der er vigtig, fordi ledelse er jo at styre medarbejdernes selvstyring. Og det kræver, synes jeg, at man, det er i hvert fald åbnet mine øjne for, hvor vigtigt det er at være bevidst i, hvordan det hele det foregår.